Ja, der er lige om et øjeblik. Jeg står, det virker måske lidt fjollet det her, men jeg står faktisk og spiller Wordfeud. Det er sådan et slags gammeldags Scrabble. Jeg spiller det bare her på min telefon. Og jeg altså kan sige, at jeg er ikke den eneste, der gør det. Det er blevet en mani for rigtig, rigtig mange mennesker. Og i det hele taget, så ryger flere af de gamle brætspil nu over på telefonen. Hvad er en app? Et stykke musik under et tv-indslag, en sur person på internettet, et program til en smartphone eller et sjældent dyr i Australien. Det er et program til en smartphone, for sådan en har vi lige lavet. Besserwisser. Brætspillet Besserwisser har gået sin sejrsgang i Skandinavien og er udgivet i USA, Tyskland, Storbritannien og flere andre lande. Men nu har opfinderen af brætspillet rettet sit blik mod mobiltelefonen. Nu er jeg gået i gang med en dyst her inden for bred paratviden, hvor det ikke kun handler om at svare rigtigt, hvor det også gælder om at svare hurtigt. I sidste uge udkom Besserwisser nemlig også som en såkaldt app, et program på mobiltelefonen. Men jeg satser på at sende den som en udfordring til en ven her, når jeg er færdig lige om et øjeblik. Det er brætspil anno 2012. Vi oplever, at stadig flere forbrugere flytter sig fra sådan traditionelle spil over mod at måske blive underholdt på deres telefon eller på deres iPad. Og når forbrugerne flytter sig, så flytter vi med. Besserwisser er langt fra det eneste danske brætspil, der nu også findes på mobiltelefonen. Hvad hedder det roste danske brætspil, der udkom første gang i 2007, og hvor spillerne skal tage stilling til store og små dilemmaer? Dig og Monopolet, du og jeg, Edderkop eller Ego? Er Ego, hvor man finder ud af nogle interessante sandheder om hinanden. I Odense har to mænd fornøjet sig med deres brætspilssucces Ego i de seneste år. Der kom du på en opgave. Ja, det gør jeg godt nok. Spillet er udgivet i Skandinavien, Tyskland og flere andre lande. Men mændene bag brætspillet Ego har også sat fingeren på mobiltelefonen. Hvorfor egentlig gøre et kendt brætspil som Ego til en app? 1 for at score kassen, 2 for at være med på trenden, 3 for at opnå vigtig synergi. Det bliver 3. Det er for at opnå en vigtig synergi. Det skal gerne ses som et supplement til det fysiske brætspil. De to ting skal supplere hinanden. De skal ikke konkurrere mod hinanden. Brætspillet Ego har næsten solgt 100.000 eksemplarer. Men appen er på bare få måneder blevet solgt 10.000 gange. Markedsføringen går nemlig 2 veje. Altså man kan sige, at den ene vej, det er, at når folk de kender Ego-spillet, så går de også ind og downloader appen. Men det findes også den anden vej, at man har prøvet at spille appen, fordi den har været rimelig højt op på listerne. Og så finder de ud af, at det rent faktisk er et fysisk spil. Så hvis man har haft det sjovt med appen, jamen, så er der også en rimelig stor sandsynlighed for, at man går ud og køber det originale spil. Den dobbelte markedsføring er også en af ambitionerne hos folkene bag Besserwisser. Men det er ikke for sjov, at firmaet har brugt 1,5 år og 0,5 million kroner på at gøre Besserwisser digitalt. For mens Besserwisser i de første år er stormet frem rent salgsmæssigt, så gik salget alvorligt tilbage i 2011, og det er en international tendens. Brætspillet både i Danmark og internationalt har lidt svære kår for tiden, og hvad skal man sige, vi oplever, at der måske bliver solgt ca. 20% færre brætspil, sådan store brætspil i dag, end der gjorde for et år siden. Hvad hedder Wordfeuds brætspilsudgave, der kom på markedet i 1948, 63 år før bogstavspils-appen blev populær? Settlers, Monopoly, Scrabble eller Mastermind? Det hedder Scrabble. Spillet Wordfeud giver næring til drømmen om at sælge et gammelt brætspil på nye flasker. Wordfeud blev en international dille i 2011. I dag findes spillet på over 12 millioner mobiltelefoner. Og den norske bagmand tjener ifølge Berlingske over 60.000 kroner om dagen. Det er virkelig nogle små ting, der afgør, om man får det her gennembrud. Man kan tage Word for det er jo sådan set bare Scrabble, som er blevet kopieret og lagt ind. Det er noget, man kender i forvejen. Guldgraverånden har dog foreløbig fået et lille knæk hos Besserwisser. Efter en uge som et mobilspil har firmaet besluttet at droppe prisen på 18 kroner og gøre spillet gratis. Så kan vi se på reaktionerne fra vores brugere, at de forventer at kunne få en forsmag, som er gratis. Og det har vi lyttet til, og derfor så har vi valgt at gøre universet gratis i første omgang. Har de traditionelle brætspil en fremtid? 1. Ja, naturligvis. 2. Det er tvivlsomt. 3. Det ser sort ud. Men helt klart. De har en fremtid. De har en fremtid.
Ego som app koster 12 kroner. Brætspillet koster 300. Er I ikke ved at save den gren over, I sidder på? Det tror vi simpelthen ikke på, vi er. Fordi vi tror stadig på, at det fysiske, det har simpelthen... Det der med at kunne sidde med tingene mellem fingrene, det har altså en værdi, som jeg tror, man indimellem sådan... hvad skal man sige? Overser. Jeg tror på, at der er noget... Altså, ja... Det her, det kommer ikke med. Det er ligesom... Det er en ting at se på bryster. Noget andet er at mærke dem, ikke også? Er det ikke rigtigt? Og folkene bag Ego satser på at lancere sin app på det amerikanske marked inden længe, og på den måde skabe amerikansk interesse for os at udgive brætspillet i USA. Dermed når vi ikke mere i denne 21 søndag, før vi lukker, skal I naturligvis